kærlig, og her står vi alle fem. Så nu får I vores hilsen, vi har hejset vores flag. Brødre menigheden ønsker jer tillykke med i dag. Ja, med i værktøjene. Kære Helle og Jeppe, så bliver det jeres tur. Tillykke med de 25 år, og tak fordi I fejrer det med denne flotte sommerfest. Gennem årene har vi jo været på besøg på Nøv mange gange til både små og store begivenheder i familien. I har nogle fantastiske rammer, flotte og velpassede. Det har været en helt anden opgave, vi har været på denne gang, end de foregående 4 gange, der har været sølvbryllup i vores søskende flok. Der er jo nogen hemmelighed, Jeppe, at du har haft en fremtrædende rolle i at skrive ned og forfatte til disse lejligheder. På jeres ønskested havde I skrevet med stor skrift, at I ønskede jer overraskelser. Der stod også noget om kulturelle oplevelser. Vi valgte derfor at lave verdenspremiere på BM-balletten. BM det står for, eller det kan stå for Bjørn Mikkelsen. Det kan også stå for Brødremenigheden. Det vælger I selv, og vi håber, at det stod i mål med jeres forventninger. Nu er det jo sådan, at vores koner, de var med ved generalprøven. Og de påstod alle sammen, at det her, det var noget helt specielt. Og at det var et nummer, vi kunne rejse rundt med. Men helt ærligt, så mente de ikke, at vi kunne blive ret lang tid hver sted. Helle, du har garanteret måttet lægge skulder til mange ting i løbet af de her 25 år. Og her tænker vi ikke bare på det kæmpe arbejde, det må være at føre kalender og dele økonomi og hus og have med hjem. Men også at han har taget det sure med det søde, når vi brødre har givet den gas. Du har været en god svigerdatter for vores forældre, og er det stadig for vores mor. Du har også været en god samtalepartner om de små og de store ting her i livet. Tak for din indsats, nærhed og omsorg. Vi ved jo godt, Helle, at du er sådan en, der har det bedst med altid at have styr på alt og alle. Der skal være orden i særene, og ting skal altid gøres ordentligt. Vi undres til stadighed her i flokken. Hvad er det lige, du ser i Jeppe? Ja, det spørger jeg op, fordi vi bliver jo beskyldt for, at vi ligner hinanden. Se, det faldt i min lod, Jeppe, og skulle være den, der skulle udsættes for Mikkelsen-klumpen. Og jeg forsøger. Jeppe, du er simpelthen bare rigtig god til at tage af vores mor. I de første år, hvor mor var alene, ringede du trofast og sagde godnat hver aften. Også selvom du måske ikke får ringe hver aften nu, så ved vi, at det bånd, der er mellem mor og dig, er utrolig stærkt. Og vi ved, at du er der, når mor har brug for dig. Vi oplevede det sidst for få måneder siden, da mor var indlagt. Du var med igennem hele forløbet, vedholdende og engageret. Det skal du have tak for. Vi er meget taknemmelige for din indsats. Vi ved jo godt, at jobben her på skolen også kræver dit engagement og vedholdenhed. Og Jeppe, du har fortalt os om mors og dine ture til Mallorca og Malta. Det er utrolig godt gået, at du har haft tid og overskud til at tage med mor på tur og dele oplevelserne og dobbeltsengen med hende. Ja, Jeppe, vi kommer altså til at tænke på, Hvis du sidder på en øde med din mor og din festemø, og du er ved at dø af sult og tørst, hvem af dem vil du så vælge først? Har dig en blund særlig gamle mor, tag og tykke lidt for disse ord. Kroner kan man godt få flere, men hvis din mor bliver spist, så har man ingen mor mere. Jeg ved ikke, hvem du vælger.
Og jeg tror heller ikke, jeg har lyst til at vide. Vi har læst på internettet, på YouTube, efter ferie med mor. Vi havde hørt, at der skulle være kommet en forestillelse fra den fra sidste år. Frokost med mor. Vi så... Ja. Vi så den optræden i tv, men dengang så var det med svigermor, som du hang ud med i lykkehjulet. Ja, vi bliver også nødt til at nævne lidt om de karakteristiske skæg. Et af dine kendetegn, eller måske særpræg. Hvis der indimellem er nogen, der er i tvivl om, hvem du er, så nævnte vi bare lige cykelstyret, og så er der ingen, der er i tvivl mere. Det er den rigtige person, vi snakker om. På et tidspunkt så kunne man i avisen læse følgende: ved profetens skæg. Og det var altså dit cykelstyr, de omtalte. Du har solgt det til et godtgørende formål, og du vandt også en præmie som årets cykelstyr på Cykelmuseet i Ålestrup. Jo, Jeppe, den dus der, den kan man da huske. En dus, som man kan huske, en dus, som man kan elske, og på andre de fik plads. En rigtig cykelstyr, det må være dyrt, den er trimmet så flot i vask. Han har en dus, som man kan huske, en dus, som man kan vaske, når mor er på sin plads. Skægget er så sejt, så alle kender dig, og Helle hun faldt pladask. Jeppe, så er der det der med biler og dig. Teknik er og bliver ikke din stærkeste side. Vi husker stadig dine reparationer på marinaen. Og vi har da heller ikke undladt at lige at huske at putte dig på det siden. Men det er jo ikke den eneste gang, hvor det gik galt med dig og biler. Der blæste en vældig vind den dag ude fra vest. Han gjorde en smule vild, og han skulle til en fest. Han kørte i sin bil en Peugeot, og det var grøn. Ja, hans bog var fuld af penge, han havde nemlig lige fået løn. Så skete der noget, han ikke kunne lide. Der stod han så ham med politi. Jamen kære betjent, det er jo ikke så slemt. Det her er ikke bare noget, vi kan glemme. Nej, det kan du tro, at jeg ikke vil. Hvor var vi da henne, hvis loven ikke var til? Du synes måske, det er lovligt hårdt? Men med den hastighed får du klippet i kort. Ja, Jeppe, hvis der var nogen, der for 5 år siden havde gættet på, at du var den første også, der fik klippet i kørekortet, ja, så har de jo nok ment, at vi var skøre. Men fakta, det var dig, der var den første, der fik et klip i kørekortet. Og det er for også den eneste i brødremenighed.